Velkommen til Tæt på. I dag går vi tæt på det danske svar på David Goggins David Gunnar. Vi har fået lov til at følge David Gunnars morgenrutine. Jeg står her med David Gunnars far, Gunnar. Har du noget, du vil fortælle om det? Det er nu tidlig morgen, og vi skal ud og vække David Gunnar 0300 på hans faste soveplads. Og her begynder David Gunnars morgenrutine. Klokken er nu 3 om natten, og David Gunnar skal vækkes. Nu begynder morgentræningen og tidsbad! Så er det i! Ja. 10 minutter tilbage! Op! Vi starter med 107. Og lad det blive hurtigere, det går. Det er vi i gang for. Så er det 100 armbøjninger. Og så er det 100 pull-ups. Så er det 100 squat. Ja. Så slutter vi af med 100 mavebøjninger. Afslut! Op og stå ret! Og så er der morgenmad! Fordi jeg er en god far, så laver jeg selvfølgelig morgenmad til David Gunnar. Men imens skal vi lige tjekke hans smertetærskel. Og det bliver sgu 9 i dag.
Efter morgenmaden er det tid til sidste træning, morgenløbeturen. God tur i skolen. Morgenrutine for David Gunnar. Tak fordi vi måtte følge dig, og god tur i skole. Vi siger tak til David Gunnar. Husk at følge med på Tæt på, hvor vi næste gang får besøg af en videnskabsmand, som der har forsket i, hvordan vi kan forstå hundene, hvad de siger over vores kamera. Vi ses. Hurtigt. Vi har glemt at tage afsked til Gunnar, så vi må lige se, om vi kan finde ham. Jamen, Gunnar. Hvad? Sidder du bare her? Jamen, det er jo vigtigt at lade op til eftermiddagstræningen. Jamen, er David Gunnar ikke i skole og arbejder hårdt hele dagen lang? Men han er også så ung og frisk. Tak for nu. Jamen, det var så alt for nu. Den er rigtig god, den her. Velkommen til Tæt. Jens! Fordi han står og pisser i baggrunden. Ja, men sådan er det. Er du klar? Kom nu væk, Jens. Klar? Det der skal vi have med i frakken. Ja, så er det i. Hurtigere! Og lige en lille disclaimer. Der er ingen børn, der kommer til skade i disse optagelser, og aldrig prøv det derhjemme. Vi ses!